Nu starter interviewet. Dag. Mit navn er Karl Erik. Og jeg kommer fra... Det kan jeg ikke lige huske lige nu, men jeg tror ikke, det er ikke godt. Nå, men jeg er i hvert fald turist. Og vi er i gang... jeg kan lige fortælle lidt om terrorisme. Det starter en lang uddannelse på 3 år i Irak. Haha. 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 Ja, det er meget dejligt. Ja. Og jeg vil lige vise jer nu en helt ny turistprogram. Ja, det er godt. Vi starter her. Det er mig. Kan man se mig? Godt. Og her har vi offeret. Og det er det hele går ud på, at vi skal have strøm. Vi har strøm indgjort i det her forsøg. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Her står jeg. Jeg kan også stå her. Men det pæne er, at offeret kan løbe her. Og så giver dem strøm. Det giver dem bare strøm. Så dør de. Så dør de sgu. Ja. Det er også sådan kort sagt, hvad det hele går ud på. Ja. Vi vil så demonstrere det. Lige her lige om lidt. Hånden her! Hvor kommer du fra? Ja. Det er helt svært. Nej, det kan jeg ikke zoome. Nej. Jeg kommer fra... Ikke fra... I må selv kalde det Bornholm. Jeg kalder det også Rønne. Rønne. Det er egentlig København. Det ligger desværre i Danmark. Desværre. Men vi skal ind til live action. Totally Spice. Go! Hey, det er mig igen. Nu vil vi vise forsøget. Ja, løb! Det ser godt ud. Det ser godt ud. Og så giver vi os strøm. Ja. Hold kæft du. Hold kæft du. Hold kæft du.